Hej, og i dag vil jeg vise jer isbjørnestammen fra Legends of Chima. Det rigtige sæt består jo kun af 3 isbjørne, men jeg har tilføjet en lille smule flere. Iceclaw med hans tank, Iceclaw med islanse, og en til Iceclaw med ishammer, tror jeg, ja. Det består af et flag, 2 barrikader og en kanon, som kan køre frem og tilbage. Og Icelord, hovedet, ham der hører med til. Ja, de er alle sammen ret seje, hvis jeg selv skal sige det. Hvis vi ser flere af de her videoer, så giv like, så lover jeg at lave nogle flere. Ses.